Hej alle sammen, der har man her, og i dag så er det, at jeg skal til jobsamtale hos en skole eller college, som hedder ZBC, tror jeg det hedder. Og hertil, der er det, at jeg skal til jobsamtale som IT-underviser, og hertil der er det for eksempel som IT-supporter og som datatekniker. Og nu er jeg så blevet uddannet datamatiker, som er en erhvervsakademisk uddannelse, mens at datatekniker, det er kun en erhvervsuddannelse. Så jeg har prøvet sådan at se, prøvet at tage lidt ordentligt tøj på, men altså, nu håber vi, at det virker. Hertil, der er det, at jeg er taget op fra Aalborg af, og helt til Ringsted. Og det ligger i Sjælland, hvis nogen skulle vide det, og jeg er taget herop, eller jeg er taget afsted fra cirka 8 af fra Aalborg af, og så er jeg nu her cirka 12:30. Og hertil, så har jeg prøvet at øve mig. Altså, jeg har prøvet at gå igennem spørgsmål, som jeg gerne ville stille dem, og nogle spørgsmål, som de nok stiller mig med det. For eksempel, de typiske spørgsmål, det vil stille, det er nok sådan noget med, at hvor ser du dig selv som i fremtiden for om 10 år, eller sådan noget mærkeligt. Eller, beskriv dig selv med 3 ord, eller, hvad det hedder, sådan noget med, at hvad er dine styrker og svagheder, eller sådan noget der. Så hertil, der er det, at jeg prøver at svare så godt som muligt. En god måde faktisk at øve sig på, det er faktisk at sidde foran kamera, og så snakke med folk. Eller snakke med sig selv, rettere sagt, og sidde ligesom optage sig selv og se, hvordan man snakker. Så man skal ikke være nervøs. Jeg er mere spændt, fordi det er mega fedt at arbejde her, faktisk. Mest fordi det ligger i Sjælland. Jeg ved ikke, om man kan se, hvor meget der er. Der er ikke så meget sådan decideret, hedder det, liv lige nu. Klokken er, ja, halv lidt, som jeg sagde før. Så jeg skal tage en bus 401A derovre. Med bus, og jeg har allerede brugt 420 kroner på at tage herover, og det skal jeg så gøre igen tilbage igen, så nu håber jeg, at det er det værd. Jeg skal nok opdatere på, hvad der sker. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan optage noget. Jeg vil helst ikke optage folk, mest fordi at de nok ikke vil have, at man optager folk. Så jeg kommer i hvert fald med nogle flere ting, som jeg har opdaget igennem den her jobsamtale, så ser vi, hvad der sker. Og hvis muligt, så kan det være, at jeg kan optage noget på skolen også. Så ses vi. Hej! Så er vi på vej derovre. Man kan se her om bag mig. En ting, jeg nok skal gøre og sørge for, det er nok at vise, at jeg har den viden, der skal til for at blive en lærer. Altså siden jeg har Matematikcenterets logo her, burde jeg i hvert fald være god til at lære, synes jeg. Der er også mange folk, der siger, at jeg burde blive lærer, så forhåbentlig kommer det til, det til at lykkes, og det er noget, jeg skal prøve at fokusere på. Så, yes. Nå, mens vi sidder her og venter, fordi at jeg har mere end en time, før jeg skal have det møde der, på grund af de der to tider, der er de irriterende. Men i hvert fald, lad os lige tænke over, hvad vi egentlig skal. Det vi skal tænke over, det er, at hvad det egentlig er, de gerne vil have, altså, og det, der står på deres opslag, det er, at den er todelt. Det ene, det er sådan en mere programmeringsdel, mens det andet, det er mere en netværksdel og sikkerhed og sådan noget. Hertil, der er det, jeg regner med at tage programmeringsdelen, fordi jeg synes selv, jeg er god til at programmere, og jeg synes selv, jeg er god til at forstå koncepterne bag de her design patterns, som jeg har snakket om i mine andre videoer. Og så selvfølgelig objektorienteret programmering, MPT-programmering, og jeg kender også forskellige programmeringssprog og sådan noget, så jeg kan godt noget praktisk også teoretisk. Forhåbentlig kan det i hvert fald hjælpe når det hedder eleverne, med at blive bedre til at programmere. Og en anden ting, som også er vigtigt, det er, at jeg gerne vil fremhæve, det er, at jeg er rigtig, rigtig, rigtig god til at forklare dem, at den her de taksonomiske niveauer, hvordan man egentlig opnår der trin. Jeg har lagt mærke til mange lærere, de ikke hjælper eleverne med at opnå den der synteseniveau, for eksempel, eller den der argumenteringsniveau, for eksempel. Så forhåbentlig, at jeg kan forklare eleverne, hvordan det skal gøres på en rigtig måde. Så blev jeg færdig med min jobinterview. Og det føles som om, og det har jeg gjort det de sidste par gange også, at man er til eksamen. Det er virkelig underligt. Og det kan godt være, at de siger, at det er ikke eksamen. Det føles bare sindssygt meget som om. Og de siger også selv, at det er i orden at lave fejl, og det er sådan noget der, og det er fair nok. Men jeg føler mig bare som om, at jeg hele tiden skal være bare det bedre end alle de andre. Og det er bare det problem, der at jeg føler mig netop ikke det bedre end alle de andre. Men alligevel, så har jeg i hvert fald den der
hvad skal man kalde det, struktur og forståelse og alt det her med at hjælpe folk, så er det, at jeg er god nok, synes jeg selv, til at kunne blive bedre til at lære folk end alle de andre, forhåbentlig i hvert fald. De spurgte mig omkring nogle forskellige ting omkring Java og sådan noget der, og problemet var, at jeg var ikke særlig god til at forklare dem, synes jeg selv. Men forhåbentlig er det, at det kan blive bedre til at være mere, hvad skal man sige, fortrolig med de oplysninger, jeg har. Altså sige, jamen jeg har det her, jeg ved, at det her, det er det. Og et problem, det er jo, at du er nødt til at have den her paratviden inden for programmeringssprog og paratviden inden for alt andet, for at kunne ligesom at gøre dig gyldig til at kunne bestå i det eksamen. Men det, jeg specifikt går rigtig sindssygt meget op i, det er de teknikker, der skal til for, at eleverne lærer mere og bedre. Og forhåbentlig overbevist af dem om, at det er det, jeg sindssygt meget kan fokusere på. Så der er nogle andre ting, men jeg havde skrevet det ned faktisk, så jeg vil vente med at snakke med Mads sammen, indtil jeg lige kommer videre, fordi nu skal jeg tage hjem af, og jeg kommer først hjem klokken 8 stykker, så ses. En af de vigtigste ting også, man skal huske på, det er, som jeg også plejer at sige til mig selv, en af de årsager til, hvorfor man er nervøs, det er på grund af, at man ikke har 100% styr på sine informationer. Det er det, derfor jeg er nervøs nogle gange. Det kan godt være, at du har 1000% styr på det, men i sidste ende, så hvis du ikke kan argumentere nok for det, og sige, jamen, det er sådan, det er. Det her er en rigtig information, jeg giver jer. Så hvis du ikke er 100% på det, eller 1000% på det, jamen, så ender det bare med, at du bliver noget nervøs, og så er det, at du ikke kan snakke ordentligt. Og det er fair nok, altså sådan er det jo. Men du skal være fortrolig med de ting, som jeg også snakkede om før, at du skal være fortrolig med de ting, du siger, for ellers ender det bare med, at du kommer de der situationer, så yeah. Så er vi tilbage i Aalborg. Klokken er 8 lige nu. Home sweet home. Jeg aner ikke, hvad klokken er, mand. Okay. Faktisk jeg vil gerne lige hurtigt sige, at der var, imens jeg kørte i tog hjem, så var det, at jeg snakkede med sådan en ældre dame. Hun snakkede med mig omkring sådan noget med, at hun kom fra Aalborg af, og at hun gav mig nogle tips til, hvordan jeg skulle fortsætte med at lave jobsamtaler og sådan noget. Det var, da hun sagde, at man skulle være ærlig. Det er også en ting, så I kan skrive på listen. Men jeg skal nok lige opsummere det hele. Men jeg vil gerne lige hurtigt sige, altså, at mens jeg tog toget sammen med hende, så var det, at vi mødte et vagabundpar. Eller vi gjorde ikke, rettere sagt. Men der var nogle unge mennesker, som var venner, udlændinge. Og så var det, at de vagabundparter, de snakkede med udlændingene der. Og så var det, at vagabunderne snakkede omkring, jamen, jeg har masser af stoffer, jeg har et eller andet, jeg er udstedt et eller andet. Og jeg ved ikke, altså, han lød til at have det hårdt, og det er også fair nok. Og han ikke kunne få hjælp af kommunen, og jeg ved ikke hvad. Men det var bare så synd for de der unge der, de skulle bare høre på det deres brok. Og efter at de vagabunder de gik, så var det, at de der udlændinge der, de stod bare og sagde, oh my god, this is the most excruciating thing ever. Og jeg stod også sammen med den der ældre dame der, så vi stod og kiggede på hinanden og tænkte, ja, det kan jeg godt forstå agtigt. Så det var en lille sjov ting, jeg lige løb igennem. Men i hvert fald, lad os opsummere de ting, som jeg gerne vil have, at vi tager med hinanden. Så lad mig lige se. Jeg vil lige se, om den fokuserer. Jeg ved ikke, om den gør. Nej. Jo, sådan der. Nu fokuserer den. Så de ting, jeg har fejl, dem har jeg skrevet ned. Det var gjort, mens jeg var til samtalen. Så det første, det var sådan en dumme fejl af mig, fordi at vi snakkede omkring objektorienteret programmering. Så var det, vi snakkede om med forskel mellem Java og C#.
Og selvfølgelig, de begge to er objektorienterede programmeringssprog sådan set, eller det bliver i hvert fald meget brugt til det. Og så var det, jeg snakkede om, at det var syntaksen, at der var en stor forskel mellem, og så sagde hun, men er der ikke mere end det? Jo, så var der noget med garbage collectoren, de håndterede anderledes og sådan noget der, men det lød meget forvirrende, mener jeg i hvert fald. Så det var en problem, som jeg skulle have løst på en eller anden måde. Og det er igen, mit problem her, det er, at jeg ikke er 100% fortroligt eller ops på de her oplysninger, jeg giver ud. Det er en af de ting, som jeg tror, at alle har problemer med. De bliver altid nervøse, og de går i baglås og sådan noget. Det er fair nok. Men en af de ting, det er, at hvis man er nervøs, så skal man altså være 100% fortrolig med den information, man får. Eller bevidst, at det er det rigtige information. Mange bliver sådan meget forvirret og nervøse og går i baglås og sådan noget. Det er også fair nok. Men hvis du kan overbevise dig selv om, at det her information her, det er 100% rigtigt, jamen, så er jeg næsten 100% sikker på, at du også vil være god til at udføre en samtale. Så, det næste punkt, det er, at du ikke skal snakke for meget. Det gjorde jeg. Og det er sådan noget, man opdager efter, og det sjove er faktisk, at det her, det skrev jeg før. Jobsamtalen. Og hertil, der kan I se mine tre dårlige ting her. Det er, at jeg bruger mere tid for perfekthedens skyld. Jeg snakker for hurtigt, og jeg vrøvler nogle gange. Og tænker, eller taler før jeg tænker. Så det er det, der er forårsaget. Det der nemlig med, at jeg snakker for meget. Så det skal man ikke gøre. Ikke snakke for meget. Sig kort og præcist. Bum, her er oplysningerne. Det er det her, jeg laver. Det er det her, jeg gør. Bum, done. Og en anden ting, det var, at det vi snakkede om i jobsamtalen, det var, at de problemer, som de unge havde mest, det var, at siden det er en erhvervsuddannelse, så skal de have den her overgang fra teori og praksis til erhvervspraktiske former eller normer, eller hvad man skal kalde dem. Så det med at oversætte og omforme fra teori til erhvervspraksis, det er en vigtig ting at kunne, når man skal være en lærer, især på den her erhvervsuddannelse her. Så det næste, det var, at jeg vrøvler for meget, som jeg også har snakket om heroppe. Så det er de ting, som jeg har problemer med. Og selvfølgelig, og en anden ting faktisk, jeg glemte at sige, det var, at der var noget, der hed GRASP og SOLID. Og det er nogle objektorienterede designprincipper, hvor det er mere mentalt. Det er ikke en form for, hvad skal man kalde det, værktøj. Det er mere til sig selv en måde, hvorpå at man kan tænke i bedre, bedre objektorienterede programmeringsparadigmer, eller hvad man skal kalde det. Så nu vrøvler jeg igen. Men altså, I kan se det. Yes. Det var umiddelbart det, som jeg havde problemer med. Og jeg håber, at jeg bliver bedre til sådan noget her næste gang, og det håber jeg også, at I kommer til at lære noget af mine fejl. Så det næste punkt, det var, at en ting, som jeg synes, der var interessant at gøre om, det var, at heroppe, der har jeg skrevet lidt omkring spørgsmål til dem. Og hernede, så er det, jeg har skrevet de der typiske spørgsmål, man vil få. Det der med at tre gode ting om dig selv, tre dårlige ting om dig selv. Hvad er du god til, hvad er du dårlig til, og det er jo tre gode kompetencer, eller hvad er kvalifikationer for dig, eller sådan noget der, det har jeg skrevet ned. Og så var det, at der kommer det der typiske spørgsmål med, jamen hvor ser du dig selv om 5 eller 10 år, bla bla bla, og så står jeg her og siger, jamen okay, jeg vil lave en Free Idiots reference, hvis til jer, der ikke har set Free Idiots, så er det en rigtig god film. Jeg vil så meget anbefale alle, literally alle ser den. Det er en god film. Men pointen her, det er, at de her tre idioter her, de i sidste ende gør det, de har lyst til. De tager den interesse, de har, og den ting, de er rigtig gode til, og gør det som en profession. Der er en af de her personer her, som er gået så meget op i, op i engineering, ingeniørarbejde og sådan noget der. Han blev professor til sidst, og det er sådan en personlighed, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne være den her person, der eksperimenterer hele tiden, og leger med tingene hele tiden, indtil at jeg får det forstået og sådan noget. Så det var i hvert fald sådan en reference. Så det næste, det var, at jeg gerne vil tjene penge, mens jeg hjælper folk, eller lærer folk, og det er jo selvfølgelig det, en lærer gør. Så
det er i hvert fald det, at min fremtid vil gerne have været. Og en anden ting, jeg gerne vil også nævne, det er, at jeg hele tiden, uanset hvor gammel jeg er, så vil jeg altid gerne lære noget nyt. Om det så er noget fra fortiden af, eller noget fra fremtiden af, det er ligegyldigt. Jeg vil altid blive ved med at lære. Så, det er de ting, som jeg har fået ud af det her interview. Jeg får først svar, om 2 dage fra den her, jeg laver nu. Så, vi må lige se på, hvordan det kommer til at foregå. Og, jeg ved ikke, hvornår jeg uploader den her, men når jeg gør det, så skal jeg nok sige, om jeg har fået jobbet eller ej. Og hertil, der håber jeg i hvert fald, at I har nydt den her video. Det var en anderledes video. I kan lige kommentere på, hvad I gerne vil have mere af, og om I synes, den her type video det er åndssvagt, grimt lavet, eller hvordan. Det her det er ikke, fordi det er så meget struktureret som sådan. Jeg prøvede at gøre det struktureret, men det hjælper ikke så meget måske. Men jeg håber i hvert fald, at I har fået noget ud af det her. Så yes, jeg tror vist, det var det. Jeg håber, at I har nydt den her video, og jeg håber, at I vil se mine andre videoer, og så ses vi til næste gang. Peace! Jo, alle sammen, så er det blevet næste dag, og hertil, der er klokken cirka 2. Hun har ringet af Karen, som jeg var til jobsamtale hos. Hun sagde, at jeg ikke fik jobbet, så desværre, men hun snakkede om, at siden jeg var så god til at opbevise med mine læringsteknikker, og jeg var god til at være selvreflekterende og sådan noget der, så snakkede hun om, at jeg skulle ind i praktik hos dem på grundforløbet, sådan at jeg kunne lære de her unge, som skal tage fra skolen af til en erhvervsuddannelse i grundforløbet. Så skulle jeg lære dem at ligesom blive interesseret i programmering og sådan noget der. Men det var kun på praktikbasis, så jeg får ikke løn for det. Så det er en form for god nyhed. Sådan er det. Og det er fair nok. Og det er jeg glad for, at hun har snakket med mig om. Så lige nu så er det, jeg har prøvet at organisere det og se, om jeg kan få det til at fungere. For lige nu er jeg i praktik hos Benicer. Og hertil der er det, jeg er i gang med den her nye system her. Så hvis jeg kan få det til op at stå, og jeg kan på en eller anden måde få det til at fungere ordentligt, så kan det være, at jeg kan få job hos Benicer. Et andet projekt, jeg lige nu har været i gang med, det er en, der hedder Scout Pocket, hvor jeg har lavet et system for dem, mest i forhold til ePay, Gatewayen og PBS. Og det er ikke, fordi jeg har lavet systemet, jeg har bare integreret det, rettere sagt. Og det har jeg brugt, der brugte jeg C#, altså ASP.NET MVC, med Razor, syntaksen i frontenden, og C# backenden. Men alligevel, så fik jeg lavet det, og jeg synes personligt, at det var rimelig svært at sætte sig ind i, mest fordi, at Visual Studio og alt sådan noget der, det er bare så irriterende at arbejde med. Mest fordi, at man skal arbejde med en MSQL-database, altså en Microsoft SQL-database, og der skal man bruge det der Microsoft Management Studio, whatever, ikke? Og det er sådan virkelig til at arbejde med sådan noget. Men jeg fik det til at køre umiddelbart, så jeg må ikke afsløre for alt for meget omkring det, men det var bare lige mere til orientering af, at jeg hele tiden blev ved med at lave noget, og det er hele tiden det, I skal sørge for at gøre. Men det var i hvert fald konklusionen på det jobinterview. Og hvis folk er interesseret, så igen, skriv ned i kommentarsektionen, hvad I synes om det, hvad I synes, der er dårligt, et eller andet. Så forhåbentlig kan I lære noget af de fejl, jeg laver. Så, tak fordi I set med, og vi ses til næste gang. Peace!